Hvorfor skulle vi smide trusserne, skat? Har I smidt trusserne? Ja, de er helt nøgne, mand. Det er fantastisk. Jeg er total naked. Hallo? Er I nøgen? Ja! Helt nøgen? Helt nøgen! Stolle, de er helt nøgen! Vi får en del at drikke, og før eller siden, der befinder de fleste af os faktisk ude i poolen. Knaller de? Og så må I da blive på midten. Det kan du se på kig. Skat på det kig. Mig og Camille, vi ender så med at knalde. Vi kan se, at de begynder at hygge sig lidt for dem selv. Og så bliver mig og Anne enige om, at jamen, så skal vi da lige hygge os lidt med Stolle. Malene sidder oven på mig, og lige pludselig begynder der at komme ild i piven. Jeg vil også være med, hvis I skal hygge jer. Er det meget? Jeg har ikke lyst til at være del af det her. Jeg tænker bare, Stolle, det gør du bare ikke. Det er ikke særlig sjovt at sidde og lytte på, hvad der sker ude i poolen. Jeg synes, det er mega røv, og jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal reagere på det lige nu. Jeg er pisse glad for ham, altså. Jamen, det er det. Og hvad er det, han laver? Ej, det er fandme underligt. Og så Kasper, han siger, det skal han også lige prøve. Og så bliver de andre piger sådan, så prøver vi også lige rundt. Der bryder jeg bare fuldstændig sammen. Det kan jeg bare slet ikke stå model til. Nancy, knaller Nancy. Du er ude. Det er kakkelej, det her. Jeg elsker kakkelej. Jeg ved ikke, hvad der er med mig damer, men jeg har bare svært med at holde mig fra dem, og jeg kan ikke tænke længere end min næsetip nogle gange. Jeg tænker bare kun på, at jeg skal have nogle damer. Jamen, det derude, det er fandme bare... For barnligt, mand. Hvad er det for noget, mand? Han siger til mig, at han er blevet pisseglad for mig og alt muligt. Ja, det er da klart. Når du sidder og stikker pikken op i andre piger, altså. Jeg er rigtig indebrændt, og tænker, at han egentlig bare skal skride helvedes til. Jeg har intet til års for ham lige nu. Det der, det er fucking ulækkert. Det er fucking klamt. Man kan blive gravid fucking af at svømme i en hule der nu. Hvor klam er det?